Ejendomsselskabet bag de kommende nye boliger på havnen i Svendborg er nu klar med detaljerne om byggeriet på Jessens Mole. Det er ES Ejendomme, der står bag byggeriet, som kommer til at bestå af 37 unikke ejerlejligheder på mellem 100 og 200 kvadratmeter. Ambitionen er at tilbyde boliger med standarder, der ikke hidtil er set på Sydfyn, hverken hvad angår beliggenhed, indretning eller materialer. Henning Larsen, arkitekt, der blandt andet er kendt for at have tegnet operaen i København, er ud til at tegne byggeriet med det svendborgensiske arkitektfirma C&V Arkitekter som lokal rådgiver og tovholder på projektet. I løbet af foråret næste år ventes de første lejligheder at blive sat til salg som projektsalg, og de første lejligheder skal efter planen stå klar til indflytning i midten eller slutningen af 2019. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.